CCS det er et meget stort analytisk setup, faktisk det største i Danmark og Norden, som gør, at man kan blive klogere på sine forbrugere, meget klogere, end vi har været i stand til at gøre vores annoncører og medierne også før. Det man først og fremmest skal blive klog på, det er adfærden hos de forbrugere, man gerne vil i kontakt med. Grunden til, at vi valgte at investere i CCS, det var et langt stykke hen ad vejen, at vi har en meget bred modelpalette, og det vil sige, at vi har også en meget bred målgruppe. Så vi havde behov for at stikke et spadestik dybere i forhold til de normale og gængse Gallup-tal, som vi kunne få fat i. Og så var vores ambition i virkeligheden blot at kommunikere det rigtige budskab til de rigtige mennesker på det rigtige tid og på det rigtige sted. Jeg vil sige, at CCS-analysen har definitivt gjort, at vi kan komme tættere på at få et mere fokuseret og relevant budskab ud til den specifikke målgruppe. Så det vil sige, at vi har mulighed for i højere grad at målrette vores kommunikation. Så arbejder vi hele tiden på at udfordre de kommunikationskanaler, som benyttes, og vi har kvæg resultaterne fra CCS-analysen gjort os nogle overvejelser i forhold til at implementere nogle nye kommunikationskanaler i forhold til dem, som vi har traditionelt brugt. Det vi har kunne se, især efter den her studie, hvor vi spørger så mange mennesker, det er, at de segmentstørrelser, som vi har her, er helt anderledes end internationalt. Derfor har vi på baggrund af CCS faktisk kunne vælge nogle helt andre segmenter. Jeg synes helt sikkert, at CCS har medvirket til at give os et mere nuanceret billede af det danske mobilmarked, og samtidig fået afdækket de her segmenter og hvordan de ser ud. Vi stod også tidligere ofte i den situation, at det kunne være vanskeligt at formidle vores viden om mobilmarkedet til vores reklamebureau, mediebureau, men også vores kunder. Jeg ser, at CCS'en bliver brugt både i forbindelse med vores medieplanlægning igennem vores medieprogram, og på den anden side set ser jeg det også, som bliver brugt meget et sted, hvor jeg kan gå tilbage og få svar på mange af de spørgsmål eller holdninger eller synsninger, som man nogle gange har i en stor virksomhed som vores, hvor vi kan få vished for, jamen hvad synes vores målgrupper egentlig taget specifikt om det her. Det har været meget positivt at arbejde med de nye segmenter, som er blevet til på baggrund af CCS-dataene. Og med en basisstørrelse på 5.000 respondenter, så har vi kunnet lave nogle kryds, som vi normalt har haft vanskeligt ved i andre analyser. Vi er stadigvæk i gang med nogle workshops. Vi mangler at lave en i Finland. Vi har stadigvæk yderligere en i vores lokale afdeling i Danmark, men på den lange bane, når vi kommer ind i medieplanlægningsprocessen for 2012, så kommer det til at være en af de vigtigste ting, vi har med i. Mine forventninger til CCS var tårnhøje, da vi startede. Vi er på vej til nu at arbejde os igennem hele den her kæmpe mængde data, og en af de store udfordringer, som man kan kalde det, det er at stille de rigtige spørgsmål i forhold til, hvad det er, man gerne vil have svar på. Så jeg er ret sikker på, når vi når til vejs ende, at så vil mine forventninger helt klart være indfriet. CCS'en har givet os rigtig mange informationer omkring forbrugerne, så vi kan jo gå tilbage og kigge på alle de data, der ligger. Det er jo et fantastisk værktøj at have, man kan gå tilbage i. Og helt specifikt på mediedelen kan vi jo gå ind og se lige præcis, hvordan denne her lille specifikke målgruppe, hvad er deres medievaner, og hvad er det for nogle medier, som vi lige præcis kan ramme dem i, så vi bliver meget mere skarpe på vores medieinvesteringer. Der er ingen tvivl om, at CCS har, og de segmenter, som er skabt på den baggrund, har givet en fælles referenceramme for os og for vores leverandører, reklamebureau, mediebureau osv. Så vi har en fælles referenceramme, når vi skal gå til markedet. CCS-delen vil indgå som en inkorporeret del af vores fremtidige arbejde, både med hensyn til planlægning af kampagner, men også i forhold til lanceringer fremadrettet. Man kan først og fremmest blive klogere på sine forbrugere som helhed. Og det vil sige, ligegyldigt hvilke kanaler man prøver at nå forbrugerne i, så får man at vide, hvad er effekten. Og det vil sige, det er sådan set ligegyldigt, om du annoncerer i tv, radio, online, biograf, eller hvor du bruger dine penge henne. CCS. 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 CCS.